Jamen, så har vi Cornetino Ask her. Har 8 år nu. Efter Cornestern, Chaco Blue. Spændende afstamning. Cornetino, han har gjort det fantastisk i sporten. Han har været med i Sangerheide, og han har gjort det rigtig godt hele vejen op i hans karriere indtil videre. Og Cornetino, han laver nogle smarte føl, der er meget gummi i. Men han har ikke været så hårdt brugt, så vi har ikke så mange afkom efter ham. Men dem, vi har set, de begynder jo at komme nu og blive 3-4 år. De springer med stor kapacitet og meget elastik og elektriske afkom. Så det er jo spændende at følge dem, når de nu begynder at komme med i sporten også. Altså lige pt. Er han kommet til skade. Han har brækket sit hovben. Og det må vi jo så se, om han kommer sig over. Så heldigvis er han jo hængst. Vi håber da, at han kommer til at gå. Det prognoserne er gode nok. Så det er derfor, man ikke lige ser ham på banen nu.